om. Som om hun har alt hele. Åh, der var lidt jord. Hun lugter så godt i Nomi. Hun elsker at spise jord. Du skal ikke tage min kuffert. Men hun er mindre nu, eller hun er større end vores kat. Ja, det. Og så se Richen. Nu skal hun ikke bide mig. Nej, nej. Det er nok mere mig eller Lars, hun bider i. Hej, Roma. Hej. Skal du med og løbe agility med mig? Ja. Skal du det? Agility? Hvad springer sådan noget? Er der gang i halen?